Velkommen til en ny udgave af Artbubble TV. Vi har igen samlet en masse hilsner og videoer fra nær og fjern. God fornøjelse. Hej, jeg hedder Henrik Reher. Jeg er tegneserietegner og bor i New York i USA. Byen er jo temmelig hårdt ramt af coronavirusen for tiden, men den eksisterer stadigvæk, hvis ikke bedste velgående. Så trods alt. Her er nogle billeder fra det kvarter, jeg bor i. Det hedder Battery Park City og ligger på sydspidsen af Manhattan. Men egentlig er jeg her for at lave en tegning. Og så bliver man jo nødt til at sætte sit navn på til sidst. Så man kan vedgå sin det, man nu har gjort. Det var det. Tak fordi I kiggede med. Pas på jer selv og på hinanden. Nu vil Leila fra Dansk Donaldistforening fortælle lidt om, hvordan hun får fat på alle de fantastiske Disney-ting. Vi stiller om. En af de steder, hvor der er helt klart mulighed for, at man kan finde forskellige ting, det er jo selvfølgelig på nettet. Det er klart, det er der, man finder ting i dag. Jeg vil sige generelt set, hvis du er villig til at betale for det, så kan du finde det, så kan du få det. Så det handler lidt om at sige, men altså finde de rigtige steder og betale den pris, det så koster. Eller hvis man er ligesom lydende af som mig, så handler det om at vente, indtil man finder det til den pris, man gerne vil have det i. Og jeg er typen, jeg har ikke noget imod at vente indtil jeg får det til den pris, som jeg synes, det er værd. Man kan selvfølgelig starte ved auktionshusene. Det er der, hvor der nogle gange er mulighed for at gøre nogle af de der sådan lidt sådan særligt lækre ting, som ligger sådan lidt ud over loppemarkedsstandard. Herhjemme i Danmark, der har vi f.eks. Brun Rasmussen, som ikke sådan normalt har vildt mange sådan forskellige tegneserier ting, men når de har noget, så er det tit noget, der sådan er en lidt lækker kvalitet. For eksempel det første Anders Sandblad i en virkelig god stand. Så det er et udmærket sted. I stedet som faktisk er lidt i den anden ende, det er Horsens Auktioner. Det er sådan et lidt lille sted, som stadig sådan er sådan med mange nye ting og meget sådan, måske ikke særlig pænt at sagt, men der er måske sådan lidt brasen imellem, men sådan lidt forskelligt blandet landhandel og alt muligt. De har faktisk Disney-figurer med jævne mellemrum til en meget, meget billig penge. Og for eksempel lige nu her, der har de rigtig fine, søde Disney-figurer til indtil videre 0 kroner, som er budt op. Og man kan starte med et bud på en 50'er. Så allerede der, så har man mulighed for at lave nogle virkelig fine ting. Og ellers i Danmark, der kan man ikke komme uden om Frederiksberg Auktionshus. Det er et auktionshus, som er specialiseret ind i at sælge nørdeting. Det er techno, det er Lego, og så er det helt klart også Disney, der kommer ind der en gang imellem. Og der kan man virkelig finde nogle virkelig, virkelig fine ting en gang imellem. Jeg vil sige,
det er lidt bygget op på en sådan måde, at det er anbefalesværdigt at kigge forbi dem, fordi de sælger meget sådan i kasser, kassebeholdninger. Så det, man har, det er en beskrivelse i en tekst i katalog, og så et billede, hvor man kigger ned i en kasse. Og det kan være en lille smule svært at danse et overblik over, om det er pengene værd. Men det er helt klart et sted, de muligheder gør. Udover de danske hjemmesider, så er der i hvert fald to udenlandske auktionshuse, jeg vil fremhæve. Et sted, hvor man bliver fattig, det er Heritage Auctions. De har virkelig fejnsmækker ting nogle gange. Lige nu, der følger jeg for eksempel med i to originale Carl Barks oliemalerier, der er ved salg. Vi er 8 dage fra, det er færdigt, og lige nu der er budene $27,000 og $70,000 plus hammerslagsgebyr. Og det sidste sted, jeg også kan anbefale, det er den, der hedder Kassawiki. Søg på Disney, og der kommer en hulens masse forskellige ting frem fra alle steder i hele verden. Og så synes jeg tit til en forholdsvis rimelig pris. Fælles for alle auktionshuse, det kan være rigtig svært at finde frem til tingene. Så der, hvor det er, man ligesom skal gøre sig de gode handler, det er, hvis du sørger for at bruge tiden på at lave nogle ordentlige søgeagenter, find ud af, hvad det er, du egentlig gerne vil have og lede efter, og så søg på det. Altså selvfølgelig kan man smide ordet Disney ind, og så får du hit på rigtig mange ting. Men det kan jo også være, at der er en bestemt kunst, som du gerne vil følge, eller en bestemt ting, du mangler, og så kan man lave søgeagenter på det, og det kan faktisk godt betale sig. I den gode ende, og her i Danmark, der kan vi simpelthen ikke komme udenom, at der jo også er nogle gallerier, som har specialiseret sig i tegneseriekunst og Disney-kunst. Og der er vi jo så heldige, at der er tre virkelig gode gallerier i Danmark, som jeg varmt kan anbefale, når kigger nærmere på. Disneyane er baseret her i mit nabolag ude i Randers, og har alt mellem himmel og jord inden for Carl Barks, Patrick Block, Mark Perez, Erik Robinson og den danske Svend Høgh, lige smidt ind i det også. Er specialiseret i specifikt Disney og har rigtig mange sådan lækre Disney-ting. Der er ikke nogen tvivl om, at når vi begynder at snakke om de her gallerisider, jamen, så snakker vi også om ting, der koster noget. Men det er så også der, hvor man ligesom investerer mere i kunst, end i at samle på tegneserier. Derudover så har vi også Comic Art, som ligger over på Sjælland. Hartog, han har en rigtig fin butik inde i København, som desværre er midlertid lukket ned nu her på grund af coronavirus, og han har også været uheldig ramt med noget ombygning. Men ellers så har han en rigtig fin galleri, og ellers meget på en hjemmeside, hvor man har mulighed for at købe mange ting. Det er andet end Disney, skal lige sige, der er rigtig mange andre muligheder. Han er også storforhandler af Ole Alberg og Erik Bille Christensen, som har nogle rigtig fine forskellige originale værker, men også alt muligt andet inden for tegneserier. Og endelig et andet sjællandsbaseret galleri, comicgarden.dk, som også har 120 forskellige gode ting og sager i alle prislejer af forskellige slags. Ikke igen Disney som specifikt, men med tegneserier generelt set, hvor man kan finde rigtig mange lækre forskellige ting af både originalsider og striber og også forskellige former for tryk. Det sidste sted, som ikke er til at komme udenom, når vi snakker om internetbaseret handel, det er Facebook. For mig så har Facebook klart udviklet sig fra at være et sted, hvor jeg er social med mine venner, til at være et sted, hvor jeg udnytter de sociale kontakter inden for min hobby i stedet for. Selvfølgelig folk også der, som er blevet venner efterhånden, fordi det der med, at man har nogen at dele sin hobby med. Men det er grupper, hvor jeg mødes virtuelt og digitalt med andre, der samler, og det er også et sted, hvor man har mulighed for at lave nogle af de handler, som ikke er de der ting, der opnår store auktionspriser, altså små tingene, man mangler i sin samling. Og også nogle gange nogle af de sådan lidt mere specielle ting, som man har brug for. Jeg vil lige prøve at vise lidt af de steder, som jeg frekventerer inde på Facebook. Men jeg tænker ikke, at jeg kan vise det hele, fordi som I måske kan se, så har jeg sådan en lang række af forskellige grupper, jeg følger. Og primært så er det tegneseriegrupper, jeg følger. Men jeg kan sådan lige vise nogle af favoritterne. En af mine personlige favoritter, det er jo selvfølgelig Dansernes Nisseforenings Facebook-side. Vi har lige omkring 1000 medlemmer derinde, og det er udover, at man deler sin hobby med sin glæde, viser billeder af ting, man har fået, så er det også et sted, hvor der er til at lave køb og salg. Og der er altså virkelig nogle gange nogle handler, der er rigtig, rigtig gode herinde. Så den kan selvfølgelig varmt anbefales. Derudover, når det nu er Disney, vi snakker om, så kan vi heller ikke komme udenom en side, der hedder Disney Køb og Sælges i Danmark. Det er
alt med blandet landhandel med Disney, også mange af de ting, som ikke måske nødvendigvis interesserer mig, med forskellige prinsesseting og sådan noget, men der er mulighed for figurer, men også nogle gange nogle lidt ældre ting, som lige nu her, hvor der for eksempel er forskellige plader til salg, altså LP'er. Så man kan også der nogle gange finde nogle gode ting. Og et lille tip, det er, hvis man som mig samler på gerne på nogle af de der sådan lidt ældre, lidt mere specielle ting, det er ikke så mange nødvendigvis af dem målgrupper, der er inde på Disney Købe-Sælges. Det er måske lidt flere af dem, som godt kan lide prinsessetingene. Så der er mulighed for at gøre en god handel der engang imellem. Velkommen til mit forlag, Forlaget Design. Forlaget har igennem nogle år udgivet en række mere eller mindre kendte tegneserier. Og det startede med, at jeg i 2013 udgav mine erindringer, opdraget til terror, spørgsmålstegn. Men i den bog fortæller jeg noget om de tegneserier, som jeg læste som dreng. Og en af dem, det var Anne, Djungletemplets gåde, som vi var meget fascineret af. Om den unge Anne her, som bliver efterstræbt af den grumme fyrst Marit. Den kunne jeg læse i ugemagasinet i nogle år. Den gik i sort-hvid. Men så gik ugemagasinet ind og blev opkøbt af Ud og Hjemme. En anden serie, som optog mig meget som dreng, den gik også i Ud og Hjemme, og det var Aram. Aram, som blev tegnet af Piet Wien. Og Piet Wien kender man jo godt, for det er ham med Gammelpot. Den her tegneserie tegnede han faktisk igennem hele 50'erne. Og det blev hans første store tegneserie. Hans anden store tegneserie, det er jo så Gammelpot. Men det er en fantastisk sort-hvid tegneserie, som bringer Aram rundt i den på det tidspunkt i middelalderen kendte verden. Oven i købet også til Amerika. Men når jeg nu var i gang med de gamle klassiske serier, så var der en serie, som også trængte sig på. Der var jo kommet forskellige andre tegneserier på andre forlag, og Styrmand Rask var kommet, også en gammel tegneserie fra min barndom, der var villig på eventyr. Og så var der den, som jeg ikke læste i min barndom, fordi jeg er født i 1948, men alligevel trængte den sig på, fordi jeg kendte jo godt Svend Otto S. Svend Otto S., som er en fremragende, eller var en fremragende billedbogsillustrator. Men inden han gik i gang med det, så tegnede han faktisk igennem 10 år Børnene på Sydhavsøen til ugebladet Hjemmet. Børnene på Sydhavsøen, den gik som ugeserie i Hjemmet, men udkom også i hæfteform en gang om året, før jul, ligesom Knold og Tot, og Gyldenspjæt, Blondie og så videre. Og alt det er samlet i nu 3 bind. Og så er spørgsmålet, hvad skal jeg så finde på? En anden serie, som jeg husker fra min barndom, det er Kevin den Tabre. Den er udgivet, blev tegnet af Craig Collins, amerikaneren Craig Collins. Og nu har jeg fået kontakt med hans barnebarn, som siger, at det er okay, at jeg udgiver de sider, som blev bragt i Hjemmet fra 1951, det var faktisk som afløser for Børnene på Sydhavsøen, og så ind til 1960. Så det er jeg i gang med, og hvis alt går vel, så kommer den til efteråret 2020, måske først til foråret 21, men den er på vej. Og hvis I gerne vil vide mere om, eller hvad forlaget står for, jamen så gå ind på den her side, www.design.dk. Det er forlagets websideadresse. Sidst fik jeg ikke rigtig snakket så meget om tegneserier. Ja, det er jo også rigtig lort, at jeg er ude at gå i. Men for eksempel sådan en som Tintin. Altså det jeg synes ved Tintin, albumene, det er, at de viste en masse fra alverdens steder, hvor han var på eventyr rundt omkring i verden. Det er jo fedt at den der baggrundsviden og sådan noget der om ting og sager, ikke? Nu er jeg så selv rejst de sidste 24 år. Har jeg rejst rundt omkring i verden, som regel i politiske konfliktområder. Jeg har jo været steder som Egypten under revolutionen dernede, og på Balkan og i Afrika, og
Mellemøsten, så man har set lidt af hver på den konto. Så nu håber jeg på at stille og roligt, selvom vi er så tæt på fronten her alligevel, at det her jeg ikke engang går på pension. Der er andre, der skal i haven, kan jeg se, der kommer corona her. Men det er jo et kæmpe område, det her. Med de her datcher, de her jordplotter. Det er ikke, hvor mange. Der er vel det er ikke 1000 eller sådan noget der. Bare her, i det område her. Det er sådan, det er en tradition herovre, at folk de har det. Og det er også der, de får deres grøntsager fra. Sådan noget. Det gør vi nu før også, jo. Så, hvad kan vi ellers tale om? Hvad tegneserier? Jo, der var jo også Tarzan dengang. De der Tarzan-blade, de kom ud. Det var jo nogen, man godt kunne have råd til at købe, jo. Så, altså, tegneserier har været en stor del af mit liv. Det har det. Jeg skal prøve at se, at det var det selvfølgelig svært på grund af situationen herovre. Med at de fleste forretninger er lukket, men jeg kan da prøve at se, om jeg kan få fat i nogle ukrainske eller russiske album. Der er tegneserieforhandlere herovre. Det er der, så kan man lige prøve at sidde og skimme dem igennem. Ikke fordi jeg forstår ret meget af, hvad der står lidt russisk kage, men det er på lav niveau. Det er så. Have det godt i Danmark, og vi snakkes ved. Hej hej. Hej, jeg hedder Jacob Thybo. Jeg laver tegneserier. Det her det er mit arbejdsværelse. Jeg kan se, at mine kammerater og mine nevøer har lavet billeder til mig. Jeg arbejder for tiden på en serie med arbejdstitel Bjergene. Og her, lige nu er det nummer 2, som kommer til at hedde Guldbjergene. Min teknik er utrolig enkel. Jeg bruger blyant, papir og viskelæder. Så tusser jeg med flydende tus, pensel og pen. Og så farvelægger jeg med akvarel. Jeg vil gerne fortælle lidt om etteren, som er ude. Den hedder Bjergene i Brand, eller Dværgene fra Brabrand. Blandt venner. Den er lavet i samarbejde med Toge, Odgaard og Jans. Jeg har listet siderne op. Den foregår i en uspecificeret koloni i begyndelsen midten af 1800-tallet. Helten bliver født på side 1, og moren er ikke særlig begejstret for ham. Han bliver født halvt, moren er lidt hård, men faren, som er apotekerlærling, tror, at han kan få en mand ud af ham. De bor i en slags Klondike-by, noget slum, og en dag bliver faren opsøgt på apoteket af 3 brødre, hvis onkel er død af noget medicin, de har købt på apoteket. Moren og drengen bliver nødt til at drage ud i vildmarken, hvor de bygger et hus. Og her møder de kontinentets oprindelige beboere, som ikke er aboriginals, indianer, maori, eskimoer. Nej, det er elvere. Ideen er lidt at tage, det er en af grundidéerne, at tage elvere ud af deres kontekst med europæisk middelalder og Tolkien. Her handler det om, at de møder hvide kolonister med forlædergevær og en lang overlegen materiel kultur. Det har også været vigtigt, at det er elvernes første møde med den europæiske kultur, da min teori er, at de vil blive opslugt, og deres kultur vil blive ødelagt ved et møde med en så materiel overlegen kultur. Elverne er tegnet som en mellemting mellem vikinger og indianere. De har lange ører og rider på elstyr, og så har de en lille smule magiske evner. Der er noget, der hedder sortelver, noget, der hedder skovelver, sådan noget. Det har jeg ikke gået så meget op i.
Men jeg synes, jeg har fået et realistisk indtryk af elver. Til sidst vil jeg gerne fortælle lidt om en anden vigtig ting, nemlig at give historien et anti-imperialistisk indtryk. Der skal være en kolonikrig, hvor de onde europæere kæmper mod elverne, som det oprindelige folk. Der sker en masse krige og ballade, inden historien ender. I bliver nødt til at købe den på fabel eller læse den på biblioteket, hvis I vil have slutningen. Som sagt er jeg i gang med turen kaldt Guld i bjergene. Her er elverne blevet opslugt af den europæiske kultur, og man kan se her en typisk skitse, hvor personaliseret i Uldur, som bor på gaden som bums i en guldgraverby. Han sidder i en aflagt militærjakke med hans tamme æren og hans tamme vaskebjørn, og han vil typisk sidde med en fast sprut også. Derudover har jeg lavet skitser af de første sider, jeg har lavet tustegninger, som jeg kopierede og sat tekst ind, klippet tekst ind med lim og saks. Jeg har også planlagt en træer kaldt Krig i bjergene. Der er jeg færdig med plottet. Og mine vittige venner siger, at jeg skal lave en elver. Elver, forstod I den? Det var en joke. Nej, som Lars Jacobsen ville have sagt, jeg finder selv ud. Tak fordi I lyttede med. Og som man siger, stay safe. Så er det blevet fredag igen, og jeg sidder stadigvæk her på tegnestuen og laver Mortensen, men jeg laver også lidt andre ting. Men jeg har været en tur i arkivet igen, og i virkeligheden den her gang var det en tegning, som gjorde, at jeg bestemmer for, hvad jeg vil vise fra arkivet den her gang. Og det er en rigtig gammel original tegning fra 30'erne. Det er en tegning, der er lavet som præsentation til en tegnefilm. Men tegningen, den er jo meget sjov, og den viser nogle sjove figurer osv. Men i virkeligheden, så starter den historie et helt andet sted. Den starter nemlig i 1932. Fordi i 1932, der præsenterede Walt Disney den første farvetegnefilm, der hed Flowers and Trees. Som vi kan se her på billederne, så er Flowers and Trees en meget gammel Disney-film med den gammeldags animation. Den er uden de kendte figurer, og den er en lille smule kedelig, hvis det ikke havde været fordi, at filmen simpelthen bare var i farver. Når filmen nu er i farver, så blev den simpelthen mere interessant, fordi farvefilm i 1932, det var ikke noget, man så. Men den blev præsenteret som verdens første farvetegnefilm, og det var en sandhed med modifikationer. To år tidligere, i 1930, der tegnede Up Iwerks, som var en af animatorerne på Walt Disney-studiet, en tegnefilm, som hed Flip the Frog, og den var i farver. Og det var allerede i 1930. Men den blev ikke så populær. Up Iwerks havde ikke så god en markedsføring som Walt Disney. Men at Flip the Frog som farvefilm i 1930 var den første, det er også en sandhed med modifikationer. Vi skal faktisk helt tilbage til 1911.
hvor tegneserien Lille Nemo, skabt af tegneren Winter McKay, han lavede den allerførste, han var en af de første, der lavede animationsfilm og kunne få ting til at bevæge sig. Og på det her lille klip, der kan vi se, at animationen, den er meget, det er meget nybegyndende, og det er lidt, det er meget tidlig animation. Og som vi kan se her på farverne, så flimrer de også en lille smule, fordi det er jo en, det er en gammel film. Men farvelægningen på den her film, det var håndkoloreret. Og håndkoloreret film, det vil sige, at man tog den originale filmstrimmel, og så farvelagde man hver enkelt billede med en pensel og noget farve. Og på den måde så lavede man den første farvefilm i 1911. Men tilbage til, tilbage til den her tegning. Den blev tegnet som forslag til en tegnefilm af tre danskere. Anker Repstof, Jørgen Müller og Henning Dahl Mikkelsen. De havde i 1932 fundet ud af, at de ville lave den første farvetegnefilm. Og det blev faktisk den første danske, eller den dansk producerede, men den første europæiske farvetegnefilm nogensinde. Og her er den for allerførste gang. Thank you.
Det var, hvad vi havde godt i posen til jer denne uge. Se med igen i næste uge, hvor der igen er videoer og hilsner og alt muligt andet spændende fra nær og fjern. Og som altid vil vi sætte stor pris på, hvis I vil trykke abonner, synes godt om og dele det her indslag på de sociale medier. Hej hej!